Wow. I sidste episode fik jeg ændret hele basen. Og lavet alt det her. Både Biomass Factory, Cover Factory, Limestone, Concrete Factory og Cover Factory. To Iron Factories faktisk. Og så sluttede jeg videoen af med at færdiggøre alle milestones i tier 1 og 2. Den her video bliver mere en Explore Research episode, så jeg har ikke nogen to-do list. Fordi vi spiller på lidt mere bare spillet. Jeg kommer ikke til at lave så meget fabrik i den her video. Det eneste fabrik-agtigt, jeg gerne lige vil have lavet, det er også at en lidt mere automated, awesome sync op. Fordi du kan se her, jeg synker bare kabel og wire lige nu. Fordi det er lige så til off, kan vi også få fundet noget mere biomass. Som du nok også kan se, så har jeg også sat en til biomass burner i gang. Fordi jeg havde ikke nok strøm til at køre biomass converteren og awesome sinken samtidig. Så jeg tager lige biomass. Og så stopper jeg lige det i alle de biomass burner, som jeg bruger. Jeg har en capacity, ja. Det ser fint ud. Så vil jeg gerne lige, jeg beholder lige biomass på mig til chainsaw. Og jeg kommer også til at research en masse i den her episode. Jeg har også fundet nogle lidt power slots og off cam. Eller faktisk kun én. Vi skal lige ind i Sulfur Quartz, Mycelia. Er det ikke sådan det vi kan research lige nu? For sulfur har vi nok til at research det basale. Og det har vi ikke sådan råd til lige nu. Quartz har vi faktisk allerede. Vi kan godt lide at unlock silica. Power slugs. Jeg har ikke fundet sådan en gul en der. Nå. Dem her. Dem kan vi godt lige vente lidt med. Mycelia. Og jeg tror ikke alien organisms er så interessant. 6 inventory slots. For 1000 cable. Det kan jeg da godt lide. Her. Der. Kan vi ikke alien organisms. Den der. Kan vi også lige for research. Den her handicap equipment slot kan vi ikke. Så lige her. Og så har vi 6 af dem der. Så kan jeg jo godt lige bruge de 6 inventory slots. Dem vil jeg også gerne lige have. Det har vi ikke helt nok til, ser det sådan ud. Nå. Jo, det har jeg da nok til. Dem af dem skal vi kun bruge 5 af. Der. Og jeg tænker, så venter vi stadig lige lidt med rebar gun. Der structural. Hvad fik vi egentlig der? Ingenting, tror jeg ikke. Men så kan vi unlock den her senere. Som vi nok også skal i den her episode. Nej, de her, de skal bare sendes til sink.
godt lige tage lidt kabel og lidt wire. Den anden ryger bare tilbage ind. Men en af de ting, jeg har rigtig meget af, det er wire og kabel. Så her der bliver produceret med 30 minutter. Og jeg er ret sikker på, at det er 30 og 30 minutter, så 60 i minutter totalt. Så hvis jeg siger her merger, og en her, så kan vi gøre sådan her. Notch, to tilbage. Det har jeg lige fundet ud af, at det kan man også bare gøre sådan, når man ikke har foundations. Så mig er der bare lige nogle reinforced iron plates til oversomsinken. Jeg kunne også bare rykke den her ned. Nej. Jeg laver bare nogle flere iron reinforced iron plates. Men jeg tænker, at så laver jeg waders i stedet. Fordi jeg skal have lavet en... Okay, jeg havde lidt der. Men så sætter jeg en assembler. Så hvis jeg ikke gør... Lad os nu bare sige sådan her. Så herover det bliver... Der. Der kan vi så manuelt lige putte nogle iron plates i. Bare heroverfra. Og vi begynder altså så at have ret mange iron plates. For ja, første gang i den her serie. Sådan der. Og så kan vi få en constructor lige ved siden af. Det bliver måske ikke så clean det der. Og en storage container bag der. Den her, den kan så lave skruer med 40 i minuttet. Den her skal bruge 60, så det bliver ikke helt vildt effektivt. Men så kan jeg få nogle watts her i. Watts har jeg mange af. Så kan jeg i et. Så mangler jeg selvfølgelig watts. Men watts har jeg heldigvis rigtig mange af. Så det bliver bare lige der. Og det kan faktisk godt være, at jeg splitter den her video op i to. Måske. Den er fuld. Den der er også fuld. Sådan der. Og så kan vi lave en storage container. Til der. Og så begynder vi at lave reinforced iron plate. Det kunne måske også overclock den her. Ja, hvorfor ikke lige overclock den? Sådan der. Så kan du få lov til at lave 60 i minuttet. Det er altså 150%. Men så kører den lidt mere effektiv. Man bruger så også meget mere strøm, men det er til at leve med. Så når den er færdig med at lave iron plates, så skal jeg sat en awesome sink op. Jeg mangler så 13 reinforced iron plates. Men så herhenne, der har jeg 30 plus 60, det er 90. Hvis jeg så har en mark 1, så kommer der vel kun 30 her og 30 der. Eller hvis der nu kommer flere, så kommer den til at bruge alt vores kabel. Hvis jeg så bruger alle mine reinforced iron plates på at gøre dem her mark 2,
Vil det være noget? Nej, jeg tror bare, vi gør sådan her. Hvis vi så mangler kabel, så kan vi altid ændre det. Jeg har faktisk også allerede 10 kuponer, som er relativt meget. Jeg skal bruge ret meget her til at starte med 8. Ja, okay. Jeg kan også lige toppe det her biofuel op, fordi den bruger ret meget. Vores max consumption er også op på 149. Og vores capacity er på 150. Så det er selvfølgelig en anden ting, men jeg tror ikke, jeg begynder at mangle power. Der kan altid sætte nogle flere biomasse burners til at køre. Jeg har jo så mange, jeg bruger dem bare ikke. Så mangler vi én reinforced iron plate. Ja, vi har også mange af de her flower petals, som er ret gode til at lave patterns og sådan noget. Der. Awesome thing. Og når vi sætter den her op, så skal jeg faktisk også bruge en til biomass burner. Men der tænker jeg, at jeg har sådan en lille trick til den. Der. Mark 1. Og det er vigtigt, det er en mark 1. Så tænker jeg, at vi kan sætte en biomass burner op her separat til den, fordi det er jo ikke altid, den måske skal køre. Det skulle måske også gøre ved den her awesome sink. Lad dem måske køre på samme netværk. Ja, det tror jeg, jeg gør. Så den her, den skal være lukket. Biomass burner. Den sætter jeg op her ved siden af. Sådan her. Ja, jamen det er fordi den her ikke har noget biomass endnu. Men det bliver lidt bedre at gøre det på den her måde, fordi det jo ikke altid sinksene skal køre. Så kan vi nok spare lidt på vores solid biofuel, som er ret værdifuldt, når man tænker på, at jeg ikke kan automatisere det. Sådan der. Og sådan der, så bliver resten til chainsawen. Så nu vil jeg gerne have... Var der ikke noget... noget research, jeg egentlig gerne vil have lavet? Alien... Den her tror jeg ikke bliver nødvendig lige nu. Mycelia... Den her måske... Power slugs... Blade Runners vil jeg gerne fokusere på nu. Og de her inventory slots. Men hvis jeg bare siger, hvad koster sådan en mam her, det er bare reinforced iron plates. Tænker jeg, ja. Og dem har vi her i. Ellers så er det noget Mycelia. Ja, jeg tror jeg skal gå efter Mycelia. Og der er jo faktisk en cave lige hernede. Ret lille cave. Men den der er også noget Mycelia. Faktisk lige her er den. Så det ser ikke ud som, der er noget Mycelia i den her. Quick footsteps, det betyder spider. Ej, er der slet ikke noget Mycelia? Næh.
Nå, men der skulle gerne være noget mycelia et eller andet sted. Jeg mener, jeg kan huske fra Satisfactory sæson 1, som var en serie af et helvede, fordi jeg skulle lære spillet. At der, men der lærte jeg, at der hvor der er quartz ovenover det, der er der mycelia. Så jeg scanner for det. Så her han et sted skulle der være mycelia. Det er det dem han ikke grassy fields, som jeg også skal hen til i den her video. Eller i næste episode måske. Jeg vil helst sørge for at den her video ikke bliver længere end 40 minutter. Fordi den forrige episode blev alt for lang. Sådan der. Og der er flere hogs herinde, men jeg er faktisk glad for at se dem, fordi så kan jeg få deres indvold, deres organer. Eller hvad du nu vil kalde det. Wow. Sådan der. Godt. Har jeg udtaget noget concrete? Ja, det har jeg. Det skal ikke være ramper 2 meter, 4 meter. Okay. Sådan her. Er det ikke her et sted? Jo, lige herhenne, der er der masser af mycelia. Der er sikkert alle mulige dyr. Og se, jeg har faktisk set en glitch, eller jeg ved faktisk ikke om det er en glitch, men jeg kan crouch hen til dem her, og så popper de ikke. Det lyder slemt meget som spider. Se, der får vi både mycelia og silica. Det havde jeg faktisk ikke regnet med, vi ville få silica. Jeg vidste nok godt, jeg var fuldstændig glemt det. Men du kan se her, at vi får rigtig meget mycelia her. Men jeg kommer ikke til at finde sulfur notes og sådan noget i den her video. Jeg ved godt, hvor der er en. Men det kommer jeg dog ikke til. Så hvis jeg lige render tilbage til basen. Wow. Nej, hvor var det tæt på det der egentlig. Nej. Ej, jeg troede seriøst, jeg skulle dø der.
Jeg troede, jeg skulle dø. Men hvis du ikke er i nogen et godt tip, det er, når du ikke er i nogen kamp, så ikke spis noget, selvom du har lav HP, fordi den regenererer automatisk, og så kan du spare på din notch. Se, nu er der spiders. Så ja, nu er jeg lige pludselig i en kamp med to spiders. Og jeg hader spiders. Og der er gas. Så kommer de der i en gruppe. Jeg ved godt, jeg kan sagtens klare dem. Altså, de har ikke så meget liv. Der, død. Ej, kom nu. Så. Der fik jeg dem. Jeg kan også lige tage det her sulfur med. Bare for ligesom at have det. Sådan der. Og nu har jeg også de her spider ting, som jeg kan research. Hvor har jeg egentlig fået alt det der limestone fra? Nå, det fik jeg sikkert også fra de der ting, der også gav Marcellia. Men det ryger bare ind i en sink, fordi vi har da nok limestone. Og det eneste, du kan bruge det til, det er concrete. Og nogle alternate recipes. Det har jeg allerede automatet. Der. Nå, hvor mange kuponer har jeg? 12. Altså, det går i hvert fald fremad. Så Marcellia fabrik, der skal jeg også bruge biomasse. Og det var jo lige præcis derfor, at jeg ikke bare lavede mammen derhen, hvor jeg fandt Marcelliaen. Man kan også lave Marcellia om til biomasse, men det kommer jeg ikke til, fordi det er lidt spild, tænker jeg. Det er der selvfølgelig nogen, der siger det stik modsat. Jeg kan også lige lave den der. Marcellia fabrik. Ja. Okay, sådan der. Fordi nu skal vi også have lavet parachuten. Der. Det er 10 fabrik. Og fabrik, det er bare Marcellia og biomasse. Og det er jeg allerede færdig med. Der. Det kan også lige være, at det koster den der. Det er bare, det er 100 voters for en hand equipment slot. Og en alternative recipe. Den her, den er rigtig, rigtig god, når du er i den phase med polymer resin. Den der kan vi alligevel ikke. Medical properties. Det er sådan, du kan lave på til en inhalers. Men nu har jeg unlocket parachute. Det er 20 fabrik. Det skulle jeg også have nok til. Ja, vi har rigeligt. Så det er lige der. Equipment workshop. Og parachuten, den er mega, mega god. Især efter update 8. Eller den er faktisk kun god efter update 8. Men det jeg så kan gøre, det er, at så kan jeg glide ned. Og næsten slet ikke tage fall damage. Man kan sige, at hvis jeg glemmer at aktivere den, så tager jeg nok stadig fall damage. Om 12 kuponer. Snart 13. Det ser rigtig, rigtig fint ud. Men det næste, jeg skal have research, det er quartz eller modular frames. Hvis jeg siger her, mam. Quartz. Her det er 10 modular frames. Plus altid tage lidt mere. På grund af, at du skal også ligesom kunne lave den. Så equipment workshop kan vi også lige sætte på. Og så laver jeg bare nogle modular frames. Og jeg har faktisk også nogle her fra en hard drive. Så nu er vi næsten færdige med det. Så vil jeg også gerne lige have nogle portable miners med. Men de er heldigvis meget billige. Sådan der, så vil jeg også have en craft bench med, men den ved jeg, den har jeg råd til.
Og så er det bare at gå til Wassy Fields, som ligger i den her retning. Det tog, jeg mener det er pure quartz notes. Skal den bare få flere og flere quartz notes, men jeg ved godt hvor de er herfra. De er bare bevogtet, se der, der er også en coal note, der, men jeg mener der er 4 coal notes af han. Og så er det bare den her vej. Hernede af der er, og det er underligt godt beskyttet af dem af det her. At jeg mener både hogs og spiders. Små rådyr. Aliens. Står de bare der og camper? Ej, det er fandme pølsespil, det der. Så er det nu bedst at gå ned og tage ham hernede først. Fordi så kan jeg også få hans organer. Og jeg glæder mig virkelig til, at der kommer en boss af den her. Men det skal jo ske på et tidspunkt, hvis man så også får mange af hans Hatcher Remains. Er det vel fint nok. Og så man, når man får det det opgraderede våben. Så man får faktisk allerede Space Elevator Phase 2. Jeg mener det er tier 3. Og der er 2 af dem her. Nej. De skader så meget dem her. Vi kan også lige tage den her hen.
også bare lige gøre sådan her. Sådan der. Og så kan jeg få fat i den her, noget kort. Så bygger jeg lige en craft bench. Det er dem her, jeg så lige laver. Og engang researcher den anden, så kan jeg få en equipment workshop og en mom power slot. Der er selvfølgelig ikke råd til vi kan lave det her om til protein med det samme. Spitter har jeg faktisk alt for meget af. Så men nu er det også ved at være craftet om. Sådan der. Der er titanium der. Det her, det er den store. Selvfølgelig er det det. Der, og det der, der er sådan en der, hvis jeg lige tager noget, der er sådan en der, jeg kan lige tage noget kriterium. Så man kan research, og jeg kan scanne for det, der er meget biomass der, det bliver godt. Det er til biomass burn og sådan noget, sådan vi kan få en masse strøm. Sådan der, og den der. Jeg tror jeg allerede, jeg har taget. Men så kan vi tage her tilbage. Til mam. Kan tage ved om. Der. Og nu kan jeg allerede scanne for den, som bliver rigtig, rigtig godt. Den kan jeg også allerede unlock. Den der, den vil jeg også have. Så equipment workshop, jeg kan allerede lave Blade Runners, det kunne jeg allerede fra start, tror jeg faktisk. Nå. Hvad du kan se. Nu kan jeg hoppe meget højere og løbe meget hurtigere. Og jeg tager vist heller ikke så meget fall damage. Du kan se her. Ja, man kan sprint hurtigere, hoppe højere. Og damper virkningen på landing. Så hvis jeg lige siger her. Silica. Så. Og det var der. Så vil vi gerne have quartz, lidt flere der. Vi kan også lave quartz crystal egentlig. Nu får vi flere inventory slots. Dem her, det er reinforced iron plates. Ja, så den her, den vil jeg også rigtig, rigtig gerne have. Den her, den vil jeg også have. Jeg siger bare, hvad jeg vil have, hvad jeg vil have. Den og den. Og vel. Og så tænker jeg faktisk bare, at lade biomassbønderne være. Og så tager jeg tilbage hjem til
til basen, som kommer til at tage meget kortere tid, fordi at jeg har hvad det her hul, men ja, fordi jeg har Blade Runners, og jeg skal også have samlet noget biomasse. Okay, der er faktisk underligt meget kul i dagen her. Sådan der. Og så løber jeg bare herop. Derned, rundt her, herover, tager noget biomasse. Og løber tilbage herop til basen. Jeg har også lige fået de her pæleberries for noget, der ligner første gang. Wow, jeg er slet ikke vant til at hoppe så højt. Og her, der mener, der er to pugs og og en power slug. En blå power slug. Hvor er han henne? Jeg ved godt, du gemmer dig et eller andet sted. Han sidder fast, gør han. Hvor er den der power slug? Den er lige der. Så. Tak og farvel. Og her der er boss side. Ikke noget jeg kommer til at skulle bruge lige nu overhovedet. Og her har jeg endnu en power slot. Jeg har en derhjemme. En af den, der skal bruges til research. Jeg mener, hvor meget jeg skal bruge til den rigtige factory. Der skal jeg bruge 2, 4, 6, 8, 10. Ja, der skal jeg bruge 10. Men så er det hernede. Jeg vil lige hernede. Den skov, jeg har tænkt mig at fælde, er... Her der er det bare... Han kan selvfølgelig få så meget wood, bare jeg render rundt og samle det wood, der ligger nede heroppe. Jeg har også fået pænt meget biomasse med mig, primært wood, men det er fordi, du får næsten også kun wood. Er det derhen? Jeg har ikke fældet nogen af træerne, fordi det kan jeg altid gøre senere. Jeg har også næsten fuld inventory. Så nu er jeg tilbage til... basen, og jeg har faktisk ikke kørt ud af biomass, og jeg har underligt meget. Du kan se her, det her det mener det er livs, ja, livs. Ej, hvorfor sagde jeg det? Oh, wood. Sådan der. Og biofuel, vi kan godt lige toppe den lidt op. Vi har jo så vanvittigt meget. Så det er bare... Der. Og der. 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 Og den her, den... Nej, den kan jeg stadig ikke, og det er fordi, at jeg ikke brug for den. Jeg skulle måske også toppe op i dem med sinken. Den her, jeg håber, den har mange. 0. Den har selvfølgelig manglet Iron Blades. Det er selvfølgelig også trist. Sådan der. Åh, det er bare herhenne. Blades. Og så skal jeg bare have lavet en masse reinforced iron plates. Jeg tænker faktisk lige på, at jeg faktisk godt unlocked sulfur. Altså. Så. Det er ja. Jeg vil gerne have Crystal Oscillators. Power Slug, der skal jeg også bruge Rotors. Den her, den kan jeg allerede lave. Den her, den kan jeg faktisk også lave. Den der, Mycelia. Den der vil jeg også gerne have. Den der kan jeg ikke, den der kan jeg heller ikke. Katarium. Katarium, det bliver i næste episode. Den vil jeg også have, og den der vil jeg også have.
Og så bliver det det for den her video. Man kan også lige lave en object scanner, som jeg så kan sætte hernede i. Og så kan jeg scanne for noget. Dem der. Ja. Okay, men jeg kan vel også scanne for power slugs. Her, okay, det er 50 watts. Easy. Power slugs. Så det er her, og så kan jeg også scanne for power slugs. Der er en. Den her vej, jeg kan lige brænde herned. Det er jo det en deroppe i gassen. Der vil jeg ikke op. Og nu kan jeg vist også unlock Crystal Oscillators. Men så hvis jeg kan få den her 100 modular frames. Selvfølgelig, men hvad ræver en Crystal Oscillators? Okay, faktisk ret meget. Så nu har jeg i hvert fald 150 beamforstegn plads. Plus dem, der er her i. Jeg har bare handcraftet dem. Men nu skulle jeg nok til at sige solgt for. Skal jeg ikke have mere? Quartz. Nah. Power slugs. Der skal jeg bruge voters. Dem skal jeg også have lavet. Mycelia skal vi. Den skal vi også have. Katarin bliver næste episode. Alien. Det her skal bruge dem. Men jeg mangler stadig voters, tænker jeg. Så! Voter, der. Og what? Skal vi så også have i stedet take all? Nu skal jeg have nogle watts i stedet. Så nu skal der faktisk både watts i her. Og her. Sådan der. Skal man lige gøre sådan der. Og så skulle vi gerne lave waters. Den bruger godt nok 100 i minuttet. Den laver 60, så kan vi overclock den til at lave 80 i minuttet. Skal vi lige have den overclocket en gang mere. 100 i minuttet. Så bruger vi også mange watts. Og hvor meget strøm bruger vi? 13,4. Det er ret meget. Men alligevel ikke. Og det jeg så lige gør, det er, at jeg kan gå herhen til mam. Power slugs der. Og så mangler vi faktisk kun at unlock den her, så vi completed alt med power slugs. Der mangler faktisk kun den. Men det kan vi lave i næste episode. Hvad er det? Mangler den ikke noget, den her? Nå, men det er så bare lige tænkt på at gøre. Sådan der. Og kan jeg sætte en splitter på her? Kan jeg godt. Den klipper lidt. Det ser lidt dumt ud. Der. Så laver den 80. Han kan også blive connectet op til strøm. Og så kan han lave det til den container. Hvis jeg har iron plates nok til det. Og videoen den er allerede ved at blive alt for lang. Men ja, det gør ikke det store. Jeg vil gerne lige have
får ikke lige Iron Fist med. Det må jeg så have formået at glemme. Men så kan vi bare tage dem herover. Okay, den er ved at være fuld. Så skal vi måske have sænket noget af det. Det var det, der er problemet. Det her, det skal være Mark 2, det skal det her også. Så giver det bedre mening. Hvad med Watch? Det er fint. Så meget mere effektivt. Og så går jeg lige herhen til Awesome-sinken, som allerede har 19 kuponer. Der. Der. Og der. Så. Jeg mangler lige for at overgå det. Hvad er det her? Jeg var ikke engang huske. Nå, det var dem der, Mycelia. Så mangler vi den der, det er 100 voters. Og så mangler vi vel bare Weebagon. Den der, den kan vi ikke. Ja, yeah. Så det er bare voters og faktisk bare et par skruer. Kan jeg ikke lave det nu egentlig? Nej, jeg mangler stadig skruer. Skruer jo altså. Hvad er det? Alien, selvfølgelig. Ja, 500 skruer. Det kan jeg godt lide klare. Men vi laver også 80 i minuttet. Plus jeg kan selv handcraft nogen. Så. Der. Åh, mam. Alien, der, og der. Og ja, jeg ved godt, jeg har den her video, den er blevet et kvarter for lang. Ej, hvor vi bare går. Der mangler jeg skruer igen. Men jeg kan stadig lave Iron Rebars til den. Eller til, når jeg får den. Så nu har jeg lidt over 100. Og der. Weebagon. Sådan der. Og den kan jeg så bare igen have. Der. Reload. Og så kan jeg bare skyde mobs og sådan noget. Med den. Skal jeg prøve at skyde en bien? Den løber selvfølgelig bare sin vej. Men jeg mangler også biomass til at lave de 50 fabrik, som jeg også skal bruge. Og jeg har konverteret det hele om til, ja. Men hvis jeg nu kan nå, og kan jeg ikke der, kan jeg der. Kommer der ikke bedre noget ud af den? Hvorfor løber det igen? Jeg kan ikke samle dem op. De er der ikke på den visual glitch. Sådan der. Men så er det bare ud at fælde nogle træer. Men! Nu har jeg altså nok. Og det er. Det kan jeg aldrig huske. Det er mig selv, jeg er selvfølgelig det. Der, det er en hand equipment slot. Mega, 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 mega cool. Så jeg tænker mit angriber ting. Det ser sådan her ud. Hvor jeg har Xenosaber, Weebagon og Healing. Og så det andet, det ser sådan her ud. Hvor jeg har Object Scanner, Sensor og Xenosaber.
Og jeg tænker, jeg vil primært have den sådan der, fordi jeg kan alligevel ikke... Jeg er ikke så god til at ramme med den her Weebar Gun. Som... Men det blev selvfølgelig også alt for den her video. Den blev alt for lang. Den sidste video, den blev meget længere. Men det er ikke det, der er princippet. Tak fordi du så med. Husk at like, subscribe, der er en god kommentar. Noget gerne skrive i kommentarfeltet. Skriv det gerne. Hej hej.